Klar til kamp. Røven i vejret. Det er luft ud, vel? Og så var det. Så er det nu. Hallo, du har med en lille pensel. Giv det stadig meget længere. Skal den være højere? Rolig. Go. Du skal jo ramme. Hvad så? Giv det her 9. Nu er det hendes, der skulle meget længere end min. Ja. Helt ned og tryk på flasken. Hallo, du skal helt ned og tryk på flasken. Ned med pruten. Prøv lige at se det her. Hvad er det her for noget? Fiskeri. Ja. Prøv lige at se. Vi den når hertil. Hvad er det for noget? Den hænger helt Det er rent. Vi kan ikke gøre for din, den er kort. Nej. Du har en kort blyant. Der er bunden. Du har en kort blyant, det er da ikke vores problem. Det er det der fidusen, ikke? Daniel, så får du en lang en. Okay. Tryk, når du siger det. Sådan der. Skal I med nogle problemer der? Det kan jeg ikke Nå. det her. Så skal man i den, eller hvad? Det er heller ikke. Det var helt sidste gang. Fordi Hallo, du må ikke øve. Det gør jeg heller ikke. Jeg er bare til at stå stille. Jamen, du har jo ikke en i midten. Du har ikke en i midten. Du har ikke en i åben. Hallo. Nu er bare lige. Slå en kugle og putte den op. Nu må jeg så finde på en alternativ. trusser. Okay, vi har kolde hænder. Jeg siger hold i det. Det gør godt, jo. Det er faktisk dejligt. Det var ret koldt. Det er sgu ikke hver dag, der er en, der tager sig op for. Sådan. Nu er simpelthen ikke være jaloux. Så. Det kan nemt blive, fordi der var en, der så på min trusser den anden dag. Det var han ikke glad for. Det var en kvinde, dog. Han er ikke op for en trekant. Og rolig. Lad os nu ikke lige føde den barn endnu. Ja, nu skal Lasse også lige lidt længere opad her. Nej. Vent nu lidt her. Den er god nok, Martin. Ja, det er fint. Okay, hallo. Nej. Op og hallo. Hey, op og stå med rette ben. Begge to. Ret jer op. Helt op. Tag en dyb indånding. Godt så. Okay, 3, 2, 1, go! Jeg tror Maj-Britt, hun er bedst med skridtet. Nej, Daniel, han er imponerende god med sit skrev. Daniel, han er perfekt med sit skrev. Jeg har trænet med Jesper. Så, Daniel, så er det dig. Jamen, jeg plejer at give. Du plejer at give. Jamen, jeg afslutte det her, eller? Det her, det er jo... Du har tabt. Jamen, han skal... Nej, Daniel, du skal have den i. Nå, okay. Jamen, det er lige det der med at fatte reglerne. Jamen, vi har vores egen regel, det derfor. Længst ikke bold, jeg nogen. Ingen bold op. Nå, nej. Fantastisk. Drengene tabte stort. Det er åndssvagt. Hvis der har været omvendt, så havde jeg vundet. Kan vi drikke sådan? Ja, for I tabte. Alle tre tabte. Vi tabte jo alle tre. Nogen, der gider afmontere den her satan.